Så ja. Fint. Ja, det er meget flot. Det beholder du. Ingen bevæger sig. Er vi ready? Ja, vi vil gerne have min kaffe. Nordic move. Okay. Mit navn er Lærke Bensen. Jeg er 21 år gammel og født og vokset lige her fra mig. Jeg har altid gjort mit allerbedste for at gøre verden til et bedre sted. Og jeg ved godt, at jeg ikke kan redde hele verden. Men som min mor altid siger, så er intet umuligt for den, der bærer det lidt i hjertet. Yeah. Min drøm er ikke bare at vise, at der er plads til i den her verden, men også at få alle til at føle det samme. Jeg gør mit bedste hver eneste dag på at få især unge mennesker til at føle sig velkommen, tilpas og frie, præcis som dem de er. Og jeg vil til hver en tid så klar med åbne arme til alle, der ønsker at føle sig hørt og forstået. Fordi jeg ønsker at være det safe space, som mange mangler. Og det er alle de tanker, som jeg har mixet sammen, udviklet og kogt ned til én smykkekollektion. Jeg arbejder til daglig på sociale medier, hvor jeg lever af at blive ud af mit liv med diagnoser og generelle udfordringer. I en alder af kun 17 år blev jeg akut lagt på det lukkede psykiatriske afdeling, og derefter den åbne. Og det gør også, at jeg ikke har haft en helt normal ungdom, fordi jeg er så langt fra normen. Jeg er skrubskør, og jeg elsker det. Ja, der er mange ting, jeg ikke kan, men der er endnu flere ting, jeg godt kan. Og i dag endnu bedre, fordi jeg netop er lidt speciel. Mine diagnoser har kun styrket mig, og det er fordi, jeg har fundet ud af, at alt i den her verden afhænger af dit mindset. Da jeg gik psykisk ned, kunne jeg sagtens have sat mig og følt mig uretfærdigt behandlet og følt, at alt var imod mig. Jeg valgte derfor at vende tanken til min fordel. Jeg stoppede op og indså, hvor godt jeg klarede den, trods alt modvind. Og der følte jeg mig pludselig heldig frem for uretfærdigt behandlet. Der vendte jeg mit mindset til, at hvis det her skulle ske for nogen, så er jeg glad for, at det var mig. Og med den tanke føler jeg nu, at jeg har taget en forholdet for en, der ikke kunne have kommet igennem det på samme måde som mig. Bum. Bum, siger jeg. Og det var den tanke, der reddede mit liv og mit syn på det hele. Jeg beærede over, at jeg er den udvalgte. Du kan klare det hele. Jeg kan klare det hele. Og med det startede jeg en YouTube-kanal for at dele ud af mine tanker og mit perspektiv på livet i håb om at inspirere andre. Og det virkede. Jeg har formået at gøre mine udfordringer til mine største styrker, og endda fået andre til at gøre det samme. Og mere kunne jeg ikke drømme om. Og alt det kommer til udtryk i min smykkekollektion. Jeg har designet mine smykker med min historie i baghovedet, og de har overgået alle mine forventninger. Nu begynder vi at snakke om smykkerne. Designet er asymmetrisk for at symbolisere min krøllede hjerne. Smykkerne er specielle, unikke og perfekte, uperfekte, præcis som du og jeg. Jeg har valgt at tilføje friske farver, som normalt ikke rigtig vil gå sammen. Og det er for at symbolisere, at selvom vi alle sammen er forskellige, så passer vi stadig sammen som en enhed. Bum! Og vigtigst af alt, jeg bliver ofte spurgt om, hvad det allerbedste med mine følgere er. Og det er faktisk sindssygt nemt for mig at svare på. Det bedste med mine følgere er, at vi alle sammen er som én stor familie. Jeg laver ofte det på min profil, jeg har valgt at kalde dagens sejr, hvor jeg sammen med mine følgere deler dagens ultimative sejr. Og dagens sejr kan være alt fra, at man har overskrevet en kæmpe grænse, til at man har fået børstet tænder. For nogen kan de her små sejre altså være en kæmpe ting. Det er især det, jeg ønsker at klappe af på min profil. At anerkende de små ting kan være en stor sejr. Og det jeg elsker med mine følgere er, at de støtter hinanden, de hyper hinanden op, og det er som om de er venner. For når de skriver en dagens sejr, så er der hurtigt nogle andre, der kommer ind og hyper dem op, og siger, at de er stolte af at vedkommende for at opnå det, de gør. Jeg elsker bare at se, hvordan at de hyper hinanden op og støtter hinanden, fordi de har den fælles nævner i mig. Var det godt? Det er så smukt et fællesskab, at mine følgere er som venner. Og at min profil er et safe space for nogen, er faktisk det, der var det vigtigste for mig at få med i min smykkekollektion. Derfor har jeg gjort mit bedste for at gøre mine smykker bemærkelsesværdige og anderledes i håb om, at det her safe space vil blive mere synligt. Jeg forestiller mig to piger gå på gaden. De kender ikke hinanden, men de er i dårlig humør. Men i det, de får øje på hinanden og ser de begge to have mine smykker på, så får de det pludselig bedre. Fordi de ved, at de har en ven i hinanden, selvom de faktisk ikke kender hinanden. At de begge bærer mine smykker, gør, at de ved, at de ligesom har en fælles nævner. Og med det, så bliver det mere roligt indeni. Og det er det, der er drømmen. At jeg kan være med dem, uden at jeg er der. Og med det sagt, så er det egentlig bare super dejligt endelig at kunne afsløre, hvad det er, jeg har gået og arbejdet på. Jeg har altid drømt om at lave min egen smykkekollektion, og at få lov til at gøre det i samarbejde med Sisti, fuldender bare drømmen. Sisti har nemlig altid været mit favoritbrand, og derfor er det bare en ære, at jeg nu også kan være en del af det. Jeg håber rigtig meget, at I kan lide smykkerne, og at I forstår budskabet bag dem. At designe egen smykker har været en lang proces, men resultatet er altså også over alle mine forventninger. Fordi jeg føler, at mine smykker passer til alle mennesker og alle stile. Og det er ligesom det, der var meningen med det hele. Om man er så guld eller sølv, eller basic eller favorit tøj, så kan man altså have de her smykker på. Jeg taler af erfaring. Om du er til guld eller sølv, eller kan lide at mixe, ligesom jeg har gjort, så er der altså noget til dig. Men det vil jeg egentlig bare sige tusind tak, fordi I har set noget. Jeg håber, at I kan lide smykkerne, og jeg håber, at I glæder jer mindst lige så meget, som jeg gør, til at endelig sætte på fingrene i. Tak til Sisti for at give mig den her mulighed, og tak til jer for at lytte til mit budskab. Jeg håber, I får en god dag, og så glæder jeg mig ellers til at se jer alle sammen i mine smykker, så vores lille familie kan blive endnu tættere.